siger du? Positivt. Er de meget flotte, hva'? En musemotter. Okay, det er en fed bil, du har fået der, Nana. Det er en fed bil, du har fået der. Har du ikke fået en bil? Er det ikke din der, der racerbil der? Hvad er det for en mærke? En Peugeot. Hvad? En Peugeot. Spændende. Med flapgear. Flap, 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 flap. Der sidder flapgear.